Har du lyst til at være en del af et musisk fællesskab, hvor vi skal spille og synge rytmiske sange? Så skal du tilmelde dig The Boogavoos. Det er et frivilligt musiktilbud til AVO-kursister på VUC Aarhus, og her er der plads til alle, fra den super erfarne til den nyeste begynder. Det vigtigste er, at du har lyst til musik. Jeg hedder Henrik Stasia Kahlqvist, og jeg har undervist i musik flere gange før, og jeg elsker det. Jeg er uddannet musiklærer fra lærerseminaret i Aarhus, og jeg har efterfølgende læst en diplomuddannelse på Det Jyske Musikkonservatorium i Aarhus. Har du lyst til at være med, så send en mail til hsh@vucaarhus.dk, hvor du skriver dit navn og kursistnummer, og så er du med i The Vucavus. Glæder mig til at se dig.